Hej. Velkommen til den her ting, jeg bare lige tænkte mig at lave. Jeg ved ikke, om det bliver men jeg ved bare sådan, at jeg laver sådan en gameplay på min anden profil. Okay? Jeg ved ikke lige, måske kan jeg finde ham. Jeg kan skrive hans navn nede i beskrivelsen. Hvis jeg altså kan huske det, ikke? Men det var bare lige det, jeg tænkte mig at lave.